Jamen, du viser, hvordan man klipper en kanelstang. Nu er det her en pistachestang, men princippet er sådan set det samme. Og til det skal vi bare bruge en almindelig køkkensaks. Jeg har lavet kanelstangen, eller pistachestangen, i sådan alubakke her, som du kan se her. Og det synes jeg fungerer rigtig godt. Når man klipper kanelstang, så er det vigtigt, at man laver nogle skrå snit, sådan cirka 2/3 ned. Og så laver man sådan med 1,5 cm afstand cirka. Og efterhånden, som man klipper, kan man så lige lægge dem her ud til siden. Og så er det egentlig bare at fortsætte, indtil man kommer helt ned til den anden ende. Vi klipper den lige helt færdig her. Nogle fine snit. Og I kan godt se, at det er en pistachestang, den her. Den er meget flot og fin i farven. Så skiftesvis ud til højre og venstre med de her snitter, man har klippet op. Og så kan man lige brede den lidt ud her. Når man har gjort det, så kan man lige tage noget sammenpisket æg. Jeg kommer gerne en lille smule mælk i, og en lille smule salt også. Så er det lidt nemmere at få penslet med. Og så er det egentlig bare at pensle løs. Og sørg for at komme godt ind alle steder her, så bliver det endnu bedre. Sådan, så er den klar til en tur i ovnen, og så klipper man kanelstangen.